Det er dejligt, at sneen er begyndt at falde. Ja, det er dejligt, at jeg håber på en hvid jul i år. Mm. Nå, Det er 5. december. Ej, sindssygt. Og du går til eksamen i går, var du ikke der? Nej, det er mandag i dag. Nå, ja, nej, det var en dag. Har du snydt hjemme? Har du brugt det hjemme? Jo, mit fint. Hold op. Du var til eksamen i dag, hvordan gik det? Det var mandag 2, var det ikke det? Jamen, det gik af helvede til. Prøv at man kan altid droppe ud. Jeg har kommet til at blande nogle datoer sammen, så jeg skulle sgu ikke være til eksamen. Det var først næste mandag, men nu fik du mødt op alligevel. Ja, det vil sige, at jeg aldrig havde brugt op til spilanalyse lige ved sådan. Hvad laver du? What are you doing here, man? Who are you? Så, det gik faktisk meget godt. Ja, fedt. Men jeg skal så det... i hvert fald tage med to om. Nej. Jeg skal have det til sommer, så kan vi tage det sammen. Det kan vi jo. Ja, lad os gøre det. Nå, det er jo udover at du tager med to igen, fordi det er så fedt, så er det jo 5. december. Hvis jeg synes, det er mandag. Og det er jo, ja, det er jo mandag. Det er mandag, og jeg synes, vi kombinerer her, altså den værste dag på ugen, den dumpede eksamen, og så det vi simpelthen gør, det er, at vi introducerer den dårligste øl. I kender den som blå cola. Den er faktisk nok næsten bedre lunken end kold. Til gengæld koster den ingenting. Og af den grund er det jo en stable i hver dansk household. Og alle bare, I kan få den her dernede. Og alle bare jo have mindst én ramme blå cola stående i deres hjem til hver en tid. Hvad er den brygget på? Jamen den er brygget på pisselort. Jeg tror, jeg har et par kammerater, der synes, at det er en god fucking majs. Der er et par af mine... Jamen, der er åbenbart. Der er et par af mine kammerater, der synes, at det er en god øl. Og det er de samme kammerater, som er dumme nok til at fucking læse medicin. Så har vi lige spanden. Oh, ja, så lige spanden skal også have en chat. Det er jo alles favoritøl. Det er den, der er billig på rusturen, har jeg hørt. Altså nu har jeg ikke været på rusturen. Og man får den gratis på festivalen. Nej, prøv at se, hvad der skete bag os. Men man får den gratis på festivalen. Jeg kan jo allerede nu, inden vi overhovedet smagte, den kommer nok heroppe. Så hvis han tager lige en midlertidig førsteplads. Skal vi lige, inden vi smager på den, skal vi så ikke lige sige tak til vores gode nisser? Jo, vi bliver nødt til. Der redder sættet. Sættet går lidt i stykker. For nissepigerne, der kører lidt crew. Jeg tror ikke, vi har præsenteret den sidste nissepige. Det er jo selvfølgelig Emilia. Ja, Emilia. Emilia, var det ikke lige vi? Emilia. Ah, hun ser sgu godt ud. Og hun er single, så I kan altid smide en mobile pay til hende på 6019 6829, så svarer hun. Og på samme nummer, hvis I vil gerne have lidt højere studiekvalitet næste år. Altså lige pt. Det eneste, vi kan opkredere, det er baggrunden. Men hvis I nu gerne vil opkredere til næste år, så ram DM'en, så kan vi godt finde ud af noget sponsorater. Ja. I kan eventuelt få jeres navn eller logo op af hende. Ja, altså hvis I overfører penge i dag, så kan det være, at I måske kommer op på tavlen bag os. Til i morgen? Ja, til i morgen. Sindssygt. Ja, det gør vi. Men her tænker jeg mere Novo, Mærsk, Netcompany, hvis I nu vil have sammen på væggen. I ved, hvor jeg bor. Vi er alle sammen også arbejdsløse. Nå, men gutter, skal vi smage på det? Ja, skal vi. Det er derfor, vi var her. Nå, ja. Nå, men lad os skåle på det. Skål med det. Skål med det. Det glæder mig til at smage det. Ja, det gør jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet det før. Yes, jeg tager en beslutning nu. Den er ikke på hålet. Nej, jo, jeg synes det er alligevel den kan. Altså, jeg vil være helt ærlig. Den minder lidt om... Den smager sgu lige så lidt som unicornen. Jeg synes faktisk, det synes smager lidt mere. Fordi den anden, den var ret tung i det. Unicorn, synes du det? Jeg synes, ja, okay, jeg synes... Men det er jo, når det også går, at vi har unicorn, vi smagte den, og nogle af jer har besværet til eksamen og sådan noget, så... Det kan godt være, måske man har glemt det i sin smagsløje. Ej, det er fordi... Skal vi ikke bunde den her? Ej, okay. Det er også dårligt. Men jeg føler, det er sådan en god bundøl. Det er dig for cykelsport. Så kender du min hold. Navnet er Team Ezion. Det er også dejligt og grønt. Dag 4. Træner både dag og nat. Nå, det er dag 5. Det er noget med sat. Og det er julegader. Ja. Nye til turen. Here we come. Vi har stillet en wildcard for satan. Og Poppy Olsen. Han er kaptajn. Det er Olsen over på armen. Og Pim, de kredse, nej han cykler. Det er Nissan fra Amsterdam. Vi er på vej. Skål for Fanden. Skål for fanden.
Altså hvis vi nu havde en separat skala, der havde bundeskalaen herovre. Ja, så er den været god. Den er ret bundbar. Så er den været klart. Den er ret bundbar. Ja, meget bundbar. Til gengæld synes jeg ikke, at unicorn var bundbar. Nej. Skal vi ikke sætte den på en tredje plads? Vi gør det. Det synes jeg ikke. Det synes du ikke. Altså, jeg synes alene bare fordi, du ved, når vi lige her er inde for de sidste 3 uger, har folketingsvalg, og der må vi bare anerkende, at bundbarhed ikke er vigtigt. Men nu har vi jo, husk lige at stemme. Ja. Okay, godt nok. Ja, det er det vigtigste. Fordi jeg er jo så glad for, at vi har endt med at få den regering, som vi har fået. Ja, og dronningrunden kun 4 uger. Men 2 uger, undskyld. Men det er også godt. Jeg siger, hvad er du? Men vi skal jo bestemt på podiet, ja, hvor vi snakker om podiet. Skal den op på podiet, eller skal den ikke på podiet? Jeg synes, vi skal køre en honorable. Men skal det ikke være sådan en fjerdeplads? Jeg synes, vi kører en honorable mention. Honorable mention. Det her er hernede, det er til bundbar, og den måde står den. Kan man se ham? Ja, man kan godt se ham. Ja, så den mest bundbare. Den mest bundbare øl får den her placering. Ja. Ja. Jamen, det synes jeg faktisk, det er faktisk fint nok, ja. Det kan vi godt lave. Lad os gøre det. Det er fedt. Men er der nogen, der har eksamener i morgen? Det er jo fordi, jeg er jo i praktik, så jeg laver ikke andet. Nå, det er sjovt, altså, du kan flexe med det. Ja, det er faktisk lidt fedt, ikke også? Det eneste, der er problem, det er, at min chef synes, det er lidt irriterende, at jeg vågner op. Du ved, hver morgen. Med tømmermænd. Og jeg har også vågnet op hver morgen. Hjælp. Ja, jamen jeg har ikke så meget mere. Jamen skal vi ikke takke af for endnu en god mandag? Jo, tak af for. Så ses vi jo på tirsdag, som er i morgen. Tak for det. Tak for det. Tak for det. Ja, jamen I må have en god uge, skulle jeg sige. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Hej.